Fred være med jer! Fred være med jer! Ja. Det virker meget bedre på dansk. Den her formiddag vil jeg gerne tale med jer om Jesus Kristus. Og godt skolet, som mange af jer sikkert er, det tænker I, det var da godt. Sådan en god rygmarvsreaktion, hvis man har gået i søndagsskole og sådan noget. Ja, fortæl mig om ham. Nikker. Smiler. Jesus. Mange af os kan jo sige, Jesus er det største i mit liv. Sådan nogle store ord. Jeg kan ikke undvære Jesus. I store vendinger taler vi om ham. Nogle gange sådan nærmest forkromet og sådan højt ravende. Og nogle gange så kan det faktisk også gå hen og blive sådan en form for floskel. Og floskler, det kan vi ikke med. Så lige under neden, så kan der godt komme sådan en eller anden form for bedragerisk tanke, som så lyder, ham kender jeg jo. Fortæl mig dog noget nyt. Det er så sørgeligt, når vores hien efter mening i vores liv, det afløses af, ham har jeg jo set. Okay, jeg siger det her, fordi jeg gerne vil have dig til at overveje dit modtagerapparat her, når vi skal lige være sammen. Hvilken indstilling går du til Jesus med? Er du i forventning til ham? Eller sidder du med de der psykologiske korslagte arme parat til forsvar, parat til, at der ikke er noget, der skal komme herind? Det vil jeg gerne bede dig overveje. Og så vil jeg gerne bede dig om at tage imod Jesus. Du tager imod ham ved at bøje dit hoved i bøn. Ha' den her positur over for ham. En form for altså sådan en kropsholdning, som måske bare er noget, du har inde i dig selv, men over for Gud. Lige meget om du kender Jesus, om du har kendt ham før du kom, om du har kendt ham lang tid eller kendt ham kort tid, eller aldrig nogensinde har kendt ham før, så tager du imod ved ham ved at have sådan en holdning her til ham. Jesus, jeg vil simpelthen bare gerne møde dig. Han kan gøre noget vanvittigt i dit liv. Noget helt vildt vanvittigt. Og han gør allerede nu noget vanvittigt i dit liv. Christ in me, Kristus bor i dig nu. Er du åben over for den tanke? Det vil jeg gerne bede for. Herre, jeg beder dig om, at vi må være åbne over for at forstå, hvem du er i vores liv. At vi må tro dig. I dit navn. Amen. Jeg vil gerne begynde med at give jer præmissen. Præmissen for mission, præmissen for connect, præmissen for, at vi gør alle de her ting. Præmissen for det, jeg skal sige. Præmissen for ID, Kristus, igennem dig, som vi arbejder med i IMU, og som ligger bag ved alt det, vi også laver her på Connect. Jeg vil gerne give præmissen. Du og Kristus er tæt forbundet. Det er et nytestamentligt, bibelsk anliggende, at I er tæt forbundet. Kristus og dig er like this, som de siger, når det skal være sådan smart. Totalt forbundet, uadskillelig. Så forbundet, at du bliver forandret af ham, uværligt, så gør han noget ved dig. Ved hans ånd er du dybt, og tror du på ham, så gør han noget ved dig. Det skal vi have tre eksempler på fra Nytestamentet, fra 2. Korintherbrev, så det må I gerne slå op på. Ja. Jeg tror jo, du kom her for at møde Gud. Vi møder ham i hans ord. Så derfor så lyder der selvfølgelig nu sådan en af de mange bibler. For I har den jo med, ikke sandt? Eller hvad? Det har I ikke vel? Hvad er det for noget? I skal møde Gud, og I har ham ikke med? Ja, det skal I simpelthen til at lære. Kære unge mennesker i Danmark. Det skal I simpelthen bare have lært. Det skal vi have lært. Simpelthen. Indfør en ny vane, det tager 35 gange. Og indfør en ny vane, så har man den på ryggen. Og det handler simpelthen om, at en ny vane, hvis man så har glemt det, så skal man simpelthen gøre det.
lige det øjeblik, hvor man har glemt det. Så hvis du er kommet om til kirken eller missionshuset, hvor det er, hvor du ville have haft din bil med, og du har glemt det, så tager du lige hele vejen tilbage igen. Henter den, og hele vejen om igen. Selvom klokken den er 7:55. Fordi den der tur tilbage, den sidder i dig. Den sidder sådan i ryggen fremover. Og så husker du den fremover lige, når du skal ud døren. Åh nej, jeg gider ikke tilbage igen. Nu tager jeg lige med. Så den der vane vil altid have den med. For det er ham her, vi vil noget med. Så skal vi også have Guds ord med. Ja, så gør det. Alle steder, og hjælp hinanden til at gøre det. Nu skal vi så i gang med anden Korinther 2. Jeg læser. Men Gud skal tak, som altid fører os med i Kristi triumftog, og overalt lader os udsprede kundskaben om ham som en duft. For vi er Kristi vellugt for Gud, blandt dem, der frelses, og blandt dem, der fortabes. For dem, der fortabes, en duft af liv til liv. Nej, af død til død. Det var dem, der havde Bibelen, der kunne høre med der. For dem, der fortabes, en duft af død til død, og for dem, der frelses, en duft af liv til liv. Og hvem duer til det? Ja, hvem duer til det? Hvem duer til at lugte? Vi er altså en vellugt. Vi lugter af Jesus. Jesus, han bor i os, og vi lugter af ham, og vi lugter endda godt. Det er da en god besked. Nok har vi sovet på sovesal og på en folkeskole, omklædningsrum. Altså, det kan jo ikke lugte værre, vel? Men ved du hvad? Din sidemand lugter godt. Du synes måske, at din sidemand godt kunne have gjort lidt mere ud af det her til morgen. Men han eller hun lugter super godt. Ja, simpelthen. Hvorfor det? Det er fordi Jesus, han har gjort noget ud af din sidemand her til morgen. Simpelthen har sådan lige klargjort din sidemand. Jesus gør dig og din sidemand til en, der dufter godt. For nogle lugter kristne af liv. For dem skal det blive til liv, evigt liv. For andre, der lugter vi så af død. Og det skal blive til død. Ja, vi stinker, faktisk. Det er hårde ord. Det er knivskarpt. Det er den anden side af det. At den her vellugt, at den også kan stinke. Det er beskrivelsen af os. Det var én identitet, vi har. Vi er en vellugt. Så går vi lidt videre i 2. Korinther 3, fra 2 til 3. Der står der sådan her i begyndelsen. 3, vers 2. Nej, I er selv det brev, der står skrevet i vores hjerter, og som kendes og læses af alle mennesker. Så det er klart, at I er et Kristusbrev, der er blevet til ved vores tjeneste. Ikke skrevet med blæk, men med levende Guds ånd. Ikke på tavler af sten, men i hjerter på tavler af kød og blod. En sådan tillid har vi til Gud ved Kristus. Ikke at vi af os selv duer til noget, at vi duer til noget skyldes, eller vi selv duer til noget, som kom det fra os selv, at vi duer til noget skyldes Gud. Paulus er i en sammenhæng, hvor han nægter at tage andres anbefalinger med. Det kunne være så fint for ham. Han kom fra Rom, eller han kom fra Galatien, eller Efesus. Og så kunne han ligesom tage et anbefalingsbrev med for dem, fordi så ville dem i Korinth, de ville have lyttet meget mere på ham. Det ville han ikke have. Han ville noget andet. Hans anbefaling, det er Korinther menigheden selv, som er et brev, som alle kan læse. Det er en anbefaling, fordi de blev til ved Paulus' tjeneste. Han har gjort noget. Han har forkyndt noget. Forkyndt og fortalt og vist vej, og så er de blevet til. Gjort af hans tjeneste. Parentesbemærkelsen er det også med dig. Du er blevet til ved andres tjeneste. Andre bliver til ved din tjeneste. Ved den måde, du er på, ved den måde, hvad det du gør, så tjener du dem. Det betyder, at det på ingen måde er ligegyldigt, hvordan du tjener andre. Det er en fantastisk forpligtende tanke. De andre bliver til ved mig, ved min tjeneste. Jeg bliver til ved dem. Så det er godt nok om at komme om til mødet eller komme ind i kirken, fordi der er de andre jo. Vi skal blive til ved hinandens tjeneste. Ja. Men det her, det er ikke et hvilket som helst brev. Det er et Kristusbrev. Et brev fra Kristus. Ikke skrevet med blæk, og ikke på døde tavler af sten. Men det er skrevet med Guds ånd og på hjerter af kød og blod. Det er sådan rigtige hjerter af kød og blod, som Guds ånd skriver på. Det er dit hjerte, Paulus taler om. Guds ånd skriver på dig i dit hjerte, og du bliver til en fortælling. Du bliver et brev, du bliver et vidnesbyrd ved det, som Guds ånd gør i dig. Det er et fantastisk billede. Tænk så. Guds ånd. Gud skriver på dig.
Og ja, nej, det sker ikke på grund af dig selv. Ikke på grund af alt det, du kan. Ikke at vi er os selv duer til noget, at vi duer til noget skyldes Gud. Du kan ikke selv gøre dig til et Kristus brev, men du er det. Christ in me. Det vil sige, du kan simpelthen ikke lade være med at være et Kristus brev. Du er det. Et sidste skriftsted fra 2. Korintherbrev. Det er overfor 5a, kapitel 5. Det er det skriftsted, de bibelvers, som vi nu har brugt til at forme tankerne omkring ID, Kristus igennem dig. Og det skal vi også se på. Der står sådan her. Vers 18. Men alt dette skyldes Gud, som forligede os med sig selv ved Kristus og gav os forligelsens tjeneste, for det var Gud, der i Kristus forligede verden med sig selv og ikke tilregnede dem deres overtrædelser, men betroede os ordet om forligelsen. Så er vi altså udsendinge i Kristi sted, i det Gud, så at sige, formaner gennem os. Gud og mennesket var ikke forliget, vi var ikke venner. Men med Jesus og hans død på korset, for vores synders skyld, der blev Gud vores far. Og vi kan have nærhed med ham, vi kan have fællesskab med Gud. Budskabet, evangeliet, eller som der står her, ordet om forligelsen, det blev betroet til os, vi har fået det. Du har fået det, det er dit, du kender det. Det er kommet ind i dit liv. Og derfor står der så, fordi det er ind i dit liv, så er du bare en udsending. Uden at du har villet det, uden du måske har vidst det, så er du sendt, så er du en missionær. Og så lyder det så det her fantastiske frihedsbudskab. Vi skal altid lede efter frihedsbudskaberne i Nyt Testamentet, der hvor vi bliver sat fri. Nu har jeg lige fået det vide, jeg er en missionær. Åh, hvordan skal jeg være det? Men der kommer altid noget bagefter. Altid noget at finde, som sætter os fri. Hvis så står der, at så står der, i det, altså ja, så lyder det her frihedsbudskab, som lyder, i det Gud så at sige formaner gennem dig. Altså, så er vi altså udsendinge. I det Gud så at sige formaner gennem dig. Det er ham, der gør det. Det er din frihed til at være missionær, for det er ham, der taler gennem dig. Ja, det er ham, det handler om. Er det ikke vildt? Det er en stor Gud, det er en vanvittig Gud, som er evig kærlig. Han kan tale gennem dig. Du kan tage ham ind i dit hjerte, du kan bringe dit hjerte til ro, og du kan vide, okay, det handler om ham, det handler ikke om mig. Mission og dig er 10-4. I kan det der, på grund af ham. Det handler ikke om dig, det handler om Gud. Du er i mission, fordi Kristus bor i dig. Basta bum. Ja, det var præmissen. Det var grundlaget. Du er noget, fordi Kristus gør dig til det. Udløb dem kommer på grund af ham. Du er missionær. For noget tid siden, så hørte jeg et vidnesbyrd, som gjorde stort indtryk på mig, og så meget, så hårene begyndte at rejse sig på mig. Det var Dyvika Nepper. Hun var her i går, som delte et vidnesbyrd på Innovations medarbejderkonference. Og jeg har fået muligheden for at vise jer det vidensbyrd, fordi hun gik med til at lade sig optage. Og på 3 minutter fortæller hun hendes vidensbyrd, og det skal vi se nu. Den veninde, som Dyvika omtaler, hun er indforstået med, at Dyvika fortæller den her historie. Hun er nærmest glad for, at det bliver fortalt. Den skal vi se nu. For 20-25 år siden, der var jeg på vej på ferie sammen med min far, og der mødte jeg en pige på en færge, som blev min allerførste penneveninde. Og vi tegnede måske lidt i starten, men ellers så skrev vi sammen de næste 10-12 år, tror jeg. Der var rigtig mange breve, og vi fortalte rigtig meget om vores liv. Mit liv var en bondegård på Bornholm, langt ude på landet med en masse dyr, børneklub, teenklub. Det var sådan det, jeg oplevede. Og når jeg sendte billeder til hende, så var det af mig og min nye vædder, eller et eller andet. Og når hun skrev til mig, så var det sådan mere, jeg skal på ferie med Jotlibio på Hawaii, eller jeg skal til USA med min familie, eller jeg skal til Melodi Grand Prix fester, eller... Jeg synes, det lød så mega fedt, og jeg var så træt af, at jeg kun kunne skrive om sådan nogle kedelige ting til hende. Og når hun havde fødselsdag, så fik hun seje fødselsdagsgaver, poolbord, eller
alt muligt fedt tøj, eller sådan nogle ting, man godt vil have, når man er en pige på 8, 10, 12, 14 år. Så mistede vi desværre kontakten. Og så for 8-10 år siden, der kørte jeg forbi hende en dag, og jeg kunne huske adressen, og så bankede jeg på døren, og så har vi faktisk haft kontakten siden. Og vi har, altså dengang vi skrev breve, så lå det selvfølgelig korten, at jeg var kristen, men det var ikke sådan, at jeg udpindede det, eller skrev en masse om det, og måske det også begrænset, hvor meget man sådan tænker over det dengang. Her som voksne, så har vi selvfølgelig snakket mere om det, men det har været, mere været sådan, du går du i kirke hver søndag, eller er du meget kristen? Men så her for nogle måneder siden, så snakker vi i telefon, og hun har oplevet rigtig mange træls ting de sidste par år i hendes liv, som har været rigtig hårde ved hende. Og hun har sådan nævnt for mig, at hun faktisk, den tro, hun havde på Gud, var måske sådan fadet lidt ud, og tiltroen til, at han ville hende det godt, var måske svær at se. Og måske også derfor har det bare ikke sådan ligget i kortene, at det var en masse tro, vi skulle snakke om. Og så spørger hun mig sådan her for nogle måneder siden, du, hvad er det, du har? Altså, du har et eller andet, jeg gerne vil have del i. Og for mig var det bare sådan en mavepuster, en lussing af de helt store. Hvorfor alverden havde jeg ikke fortalt hende noget mere om, hvad det var, jeg troede på? Hvorfor havde jeg ikke fortalt hende, hvad det var, jeg oplevede ved at tro på Gud? Siden der har vi selvfølgelig snakket meget mere om tro, og hun har spurgt og spurgt og spurgt om en masse ting. Og på en eller anden måde, så er jeg selvfølgelig træt af, at jeg bare ikke har gjort mere. På den anden side, så har jeg også bare oplevet den der trofasthed, Gud han har, og at han bare har arbejdet i hende. Måske gennem nogle af de ting, vi har snakket om, eller de breve, jeg har sendt. I hvert fald er der noget, der er sket i hende. Og Gud, han har kontrol over det, han har magt over det. Og det er så fantastisk at opleve, hvordan han bare bruger en, når man ikke selv slår til og gør det, man gerne vil gøre. Så gør han det alligevel. Nogle gange så spørger vi os selv, hvem vi er. Hvem er jeg egentlig? Det bedste svar finder vi i Guds ord. Guds ord ved alt om os. Gud har skabt os. Han gør os til, hvad vi er i dag. Vi er en vellugt, har vi fået at vide. Vi er et Kristusbrev. Vi er hans udsending. Og nej, vi kan ikke se det, og vi duer heller ikke til det. Hårene, de rejser sig på mig, når jeg virkelig forstår, at det faktisk sker. Når jeg forstår, at jeg ikke lever selv, men at Kristus lever i mig. Dybeke vidnesbyrd fortæller om at Kristus lever gennem kristne mennesker. At kristne har noget, som ingen andre har. At Kristus kan bruge den mest skrøbelige, det mest svage, det som ikke engang var tænkt som mission. Uden at vi aner det, så er det, der sker. Altså en pendeven. Hvor mange af jer har en pendeven? Driver I pendevensmission? Vel, altså, og alligevel, hun får en pendeven som 8-10-årig, og så skriver hun med hende. Så mister hun kontakten, så opstår den igen. Og det bruger Jesus. Hun har ikke anet, at hun var i mission. Hun har ikke anet, at det var faktisk, at hun gav noget. Men hun gav noget. Eller Gud gav noget. Gennem hende. Et menneske mere skulle føres frem til tro. Det var det, Gud ville. Der var ingen, der anede det. Pindevinds mission. At Kristus bor i dig, det er ikke bare endnu en opgave. Ikke noget, du skal. Ikke noget, du skal præstere. At Kristus bor i dig, det er omsorg for dig. Det er Guds kærlighed til dig. Det er et frihedsbudskab. Det er vanvittigt, og det er vildt. Han kan gøre alt muligt igennem dig. Kæmpe store ting, som du end ikke aner noget om. Som du end ikke opdager. Min kone og jeg bor på Drejesvej i Kolding. Det har vi gjort i 5 år. Og fordi Bibelen siger det, så ved jeg, at vi har lugtet af Jesus. Og nogle gange, så stinker vi altså for vildt. Vi stinker ikke på den måde, at vi kommer sådan loven og evangeliet, eller loven og punker dem i hovedet. Det er ikke på den måde, vi stinker. Det kunne jeg godt ønske, vi gjorde i virkeligheden en gang imellem. Men Gud har været så barmhjertig
mod Tina og jeg, at hun har givet os de venligste naboer i Kolding. Altså, de tænker helt sikkert, at vi er mærkelige, når de læser, hvad jeg skriver på, hvad jeg kan finde på at skrive på Facebook, som de ryst på hovedet. Men jeg tror simpelthen, at Guds ånd arbejder så meget med dem, at Gud har gjort dem til sådan nogle venlige og omsorgsfulde mennesker, som ser helt igennem, at vi er mærkelige. Og det er for vores skyld, at de ser helt igennem det. For at vi kan være i det. For at vi kan have de her gode, dejlige naboer, som gør noget for os. Som opmuntrer os, som er en del af vores liv. Og for sådan nogle, som godt kan opfatte os selv som lidt mindre formodige, og lidt generede, og ikke særlig ekstroverte i virkeligheden, der er det bare en opmuntring, at de her mennesker, de bliver rørt ved af Gud. Derfor så smiler jeg, og jeg over for Gud. Vi har fået lov til at lære at stille et rigtig godt spørgsmål til vores naboer, som er vores indgang. Det er meget simpelt. Vi spørger, hvordan har du det egentlig? Det er et eksistentielt spørgsmål. Vi kunne spørge, hvordan går det med dit nye job? Og så kommer vi ind i sådan alt det der. Men hvordan har du det? Det er et helt andet spørgsmål. Og det åbner. Det er et fantastisk budskab, vi kan gå med. Og det skal simpelthen bare få smilene frem i os. Smil. Lad dit hjerte smile af, at han bor i dig. Tag det her med som dit livsgrundlag.